Mødet i dag, det handler ikke om Vordingborgs herligheder, men om kultur. Og du har, kulturminister Carina Christensen, tilrettelagt, hvad du kalder en Danmarksturné, for at få mulighed for at drøfte en ny strategi for kulturen i hele landet. Det er et flot initiativ, som vi med glæde har taget imod i de tre kulturregioner her på Sjælland, Midt- og Vestsjælland, København Syd og Storstrømmen. Velkommen til jer alle sammen her til den tredje dialogdag på det, der er min landsdækkende debatturné. Og formålet med turen rundt i landet, det er at komme i dialog med alle jer ude lokalt om, hvilke temaer og hvilke projekter, som I mener, at det er vigtigt at have fokus på i min kommende strategi for kultur for alle, kultur i hele landet. Jeg håber, at ministeren tager engagementet med hjem og anerkender, at der sker så meget ude omkring i landet, så det ikke kun er i de store byer, tingene skal ske. Og det tror jeg også, den strategi, der lægges op til med kultur i hele landet. Jeg vil gerne starte med at takke, fordi du har inviteret til den her dialog. Det er rart med en kulturminister, der kommer ud i landet og kommer ud og har dialog med os lokale. Museer, det er støvede huse, som rummer montre med gamle ting. Hvis noget det er gammeldags, og hvis noget det er utilsvarende, ja, så er det museumsagtigt. Trods mange museers forsøg på at ryste stød af dette image, så hænger det ved os. Og skal ret være ret, så må vi jo også erkende, at mange arkeologiske og historiske museer, de ikke lige just har de allernyeste udstillinger. Jeg snakker meget om, at jeg gerne vil have, at museerne kommer ud i det åbne rum, i det offentlige rum, og gør sig derude. Vi skal ud og møde brugerne der, hvor brugerne er. Kulturkuffertens overordnede formål er at styrke indsatsen på det børnekulturelle område ved at udvikle en metode, der kan få flere familier til at deltage i kulturtilbud for børn. Jeg tror, at det er utrolig vigtigt, at ministeren ved, også helt nede på jorden, hvad det er, vi går og laver. Og det er også spændende for os at høre ministerens tanker og høre, at hun tager godt imod det, vi siger her. Ja, ja. Lige stoppe ministeren, jeg tror, hun er lige bagved. Vi er nu nået til den mere kunstneriske del af programmet, og skal starte med at se egenstatet af kantatene 2. Der kommer med et enkelt indslag. Jeg kunne mærke den intense varme fra efterårssolen ind igennem glasvinduerne. Og der var jeg. En 64-årig nøgen enke. Jeg vil prøve at give jer bare nogle stikord billede af, hvad er det her Egnsteaterområde egentlig for noget. Når man spørger almindelige borgere, så tror mange, at det er en eller anden form for lokale teateramatører. Og jeg tror på en vis måde, det har noget at gøre med, at de bliver kaldt for Egnsteater. Det har en klang af noget amatørteater. Og det er i hvert fald ikke det sande billede af Egnsteaterne. Jeg havde lidt ældre talenter med, nemlig nogle af vores MGK-elever. De kommer her. Thank you.
ingen tvivl om, at der sker rigtig meget, når man kommer rundt i landet, når man kommer ud i yderkantsområderne, ud i provinsen også. Og man mærker virkelig, at kommunerne brænder for det her område. De vil gerne kulturen, og jeg tror faktisk, det er blevet styrket endnu mere, efter de har fået større kommuner. Man har fundet ud af, at kulturen er godt at samarbejde om. Vi kan også se, at regionalt ønsker man også at styrke samarbejde hernede. Og det er jo kun godt og positivt, og selvfølgelig en udvikling, som vi ønsker at støtte op om fra statens side. Bare sige tak, fordi I kom, og tak for nogle gode input. Vi tager det hele med hjem. Vi har skrevet flittigt hele dagen, og så håber jeg at se nogle af jer igen til kulturpolitisk topmøde omkring den 11. september. Men tak for i dag, og lad os give en hånd til arrangøren.